Jeg synes, på Konkura, der takler de det helt anderledes pædagogisk. De møder børnene, hvor de er, og ser børnene og anerkender børnene. Jamen altså i Konkura, der har man det der meget psykologiske måde at håndtere situationer på. Det vil sige, andre steder der bruger man den der fysiske form, hvor du går ind og tager fat på folk og lægger dem ned. Der i Konkura, der bruger man munden, og man siger til prøv at bare slappe af, tag det roligt, at man får snakket folk til ro, som sådan egentlig er normaliseret måde at gøre det på, ikke? Den største succes for mig er, at jeg har fået en glad dreng. En dreng, der tager glad i skole, og en dreng, der kommer glad hjem fra skole. Det er jo meget, meget vigtigt. Skoledagen er en stor del af ens liv. Den største succes, det er simpelthen, at der er kommet struktur for ham. Han er blevet meget mere tryg, og det har så gjort, at han bare er blevet mere glad.